gøre? Kan du ikke bare tilgive mig? Nej, hvad var det? Ikke noget. Du kommer 2 timer for sent, og det er 3. gang. Ja. Du må altså tage dig sammen. Ja, det var ikke så heldigt. Det må du altså undskylde. Det er sidste gang, okay? Ja, ja. Jeg tilgiver dig ikke mere. Nej. Og så er det slut. Okay. Lover du det? Ja, ja. Fint. Undskyld. Husker du vel hjemmeaften i morgen med Jonas og Iben, ikke? Ja, ja. Lover du det? Ja, ja. Godt. Nu skal jo altså sætte vin til det hele, og det gør vi med. Og så Ja. Ja, ja. lidt på efterfølgende med dårlig med. Hej. Men Tak. Jonas sidder allerede nede i stuen. Hvad med Jonas? Jeg ved ikke, hvor han bliver af. Han er ikke kommet endnu. Nå. Hey. Hey. Hvor kraftedeme mig også på tide, mand. Au. Ja, okay, og hvor er du så været? Jeg var nede i bussen, jeg skyndte mig så hurtigt jeg kunne. Nå, okay, men altså, goodbye. Hvad sker der her? Jo, Jonas, det er klart. Han er noget i byen. Det var 10 minutter for helvede. Ja, men FCK spiller for helvede. Du kommer altid for sent. Ved du hvad, jeg gider ikke det der mere. Nej, det skriv. Hej, hej. Jeg tror, jeg går hjem nu. Ja, hej. Hej.